Der er en drøm, der har rumsteret i os i årevis. En drøm om at lave en festival for os alle sammen. Hvor hele Kronjylland mødes. Unge, voksne og dem lige i midten. Goddag og velkommen til Randers Stadion, hvor der i øjeblikket er Randers Rock. Sådan en festival med alle de store danske navne. Ligesom i de gode gamle dage i 90'erne. Er der en speciel band, I gerne vil se? Superdua. Ja, Superdua og Alberte. Jeg vil se TV2 forresten. Det var det, jeg skulle ind og se. Ja, kan du mærke det? Siden dengang er der sket rigtig meget i Festival Danmark. Markedet er blevet topkommercielt, og man skal have masser af penge. Og så skal man selvfølgelig have et skarpt koncept. I Arbejderbyen Randers får vi sjældent noget foræret. Til gengæld så bygger vi på et knivskarpt og meget dansk koncept, nemlig Sammenskudskilde. Sammenskudskilde, det kan noget. Det er nemlig fuld af power. For når vi alle sammen byder ind med det, vi nu kan, og vi alle sammen giver noget til hinanden, så bliver følelsen af fællesskab bare meget større, og festen meget, meget sjovere. Og mens pengene andre steder går lige i lommerne på ejerne, så går vores overskud til næste års festival. Næste års Sammenskudskilde. Vi er nemlig en forening, der har til formål at lave en festival. Ingen skal selv tjene pengene. Vi er ikke ejet af nogen. Vi er bare fulde af ildsjæle og græsrødder, og det synes vi selv er ret rock'n'roll. Vores festivaldrøm hedder Blå Sol. Fordi det blå ligger i Kronjyllands DNA. Fjorden, havet, åen, broen, fodboldholdet, Svend Dalsgaards vidunderblå kunst, og så bor festivalen på det allermest blå sted i byen, på de blå dragoners gamle kaserneområde. Og solen, jamen det er jo det, vi alle har brug for. Liv, energi, fællesskab. Hvis vi skal lykkes med festivaldrømmen her på Nordre Fælled, har vi brug for hjælp. Fra jer frivillige ildsjæle med brede skuldre eller et mindst lige så bredt favntag, der er klar til at lægge fritid, kræfter og kærlighed i at skabe en festival og masser af glade ansigter. Vi har brug for alle jer, der har lyst til en fed fest. Jer, der tænker ja da, og straks køber billet til Sammenskudskildet og møder op med jeres bedste humør. Og måske en tør hals. Først har vi brug for jer med lidt ekstra på bundlinjen. I firmaet og som mennesker. Jer, der kan se, at det gør vi sammen for Kronjylland. Og fordi vores Sammenskudskilde først kan skydes i gang, når vi har sikret økonomien til at føre festivaldrømmen ud i livet. Og bliver det så til noget? Ja, det afgør det jo faktisk selv. For byder vi alle sammen ind med det, vi kan, så skaber vi drømmen, festivalen, Sammenskudskildet. Kan du mærke det? Blå Sol kan ikke alene blive godt. Det kan blive blændende. Ikke?